mikrofonen lige herinde. Men godmorgen alle sammen, og velkommen til dagens vlog. Dag nummer 4, hvad så? I dag der er dagens program egentlig bare, at jeg skal i skole igen, og så skal jeg ind og kigge på en ny computer bagefter, en ny bærbar computer, fordi det trænger jeg virkelig til. Min gamle, den er helt blæst. Så ja, og så skal jeg ind og træne bagefter forhåbentlig. Så det skal nok blive godt. Håber jeg gider se med. Hej! Hej! Vi er lige på vej ud, eller jeg er færdig med skolen nu, og nu skal vi sådan set bare lige mig og Stefan her. Vi er lige på vej ud til Elgiganten og Herningscenteret, fordi jeg har ødelagt min taske i dag, og jeg skal have en ny computer, og der er bare lige nogle ting, der lige skal ordnes, og Stefan han er computernært, så jeg tænkte, han skal lige med ud på det eventyr. Ej, det er du lidt. Lidt meget. Nej. Det er positivt, Stefan. Det er jo positivt. Er det lige der? Nu er vi næsten ude i Herningscenteret, og nu skal vi ud og lige kigge på nogle ting og sådan noget. Men ja, min telefon er også gået i stykker. Så det skal jeg måske også lige at kigge lidt på, fordi mit kamera er gået i stykker, så det er ikke så godt. Og det er en halvdyr telefon, så ja. Men ja. Det skal I nok lige få ned og se af sikkert, måske. Nu har jeg lige været inde og købt en ny computer ind i Power. Og det blev en Lenovo. Det blev mega lækkert. Og nu glæder jeg mig bare til at komme hjem og prøve den. Det bliver mega fedt. Det håber jeg i hvert fald. Jeg håber, jeg bliver glad for den. Det gør jeg garanteret, fordi det var næsten et kup, jeg fik lavet derinde. Nej, det var det ikke. Men jeg købte også lige noget garanti på den, fordi jeg tænkte, det er nok det bedste for det bedste. Og jeg glæder mig bare til at komme hjem og prøve den. Og derfor er I selvfølgelig også lov til at lige at se den. Og se, om, hvad jeg synes om den. Det snakker jeg sikkert også om i morgen. Om hvad jeg synes om, fordi jeg skal jo bruge den i morgen i skolen. Hvis jeg lige får sat den op, når jeg kommer hjem. Og undskyld, hvis det larmer rigtig, rigtig meget, for jeg ser lige på et busstoppested. Hvor der kommer mega mange biler på den store vej lige over for Herningscenteret. Så ja, det er jo også bare skønt. Men ja, nu skal jeg bare vente på bussen, og så er jeg hjemme en gang. Og så får I lov til at se computeren. Jeg har lige købt en ny computer. Det er jo godt. Vi har en lader. En lader. Og så har vi selve computeren her. Lenovo. Here we go. Det var også det, jeg havde før. Der er noget setup guide og sådan noget. Det plejer jeg ikke rigtig at bruge, faktisk. Der er sådan noget film, der skal i. Det bliver satisfying. Og det fede ved den her computer, ikke? Det er, at den bruger USB-C. Nu ved jeg ikke, hvor meget I kan se nu, faktisk. Det kunne være, at I skulle tjekke det. Og det er det samme, min telefon bruger. En Samsung Galaxy S10 Plus. Den har jeg ikke lige på mig, den har her. Det er det samme stik, den bruger her. Det er det stik, der er kommet ind i her. Super duper. Mega nice. Så det er ret nice, at jeg har det samme stik til min computer og til min telefon. Det var faktisk noget af det, der solgte mig rigtig meget til den. Det var faktisk ret billigt i forhold til, hvad den egentlig kan, og hvad den har af sådan diverse ting. Og den er mega clean design, det er, og den er mega let også. Det er så mega fedt. Og så er det ikke bare en MacBook, som har ingen stik i sig. Den har rent faktisk både oplader, wow, fancy. Ej, den har både en oplader, HDMI-stik, et jackstik, og to USB-stik, og faktisk også en SD-kortlæser. Så jeg er mega glad for den, og nu må vi se, om jeg lige får sat den op til i morgen. Det ved jeg ikke, det tror jeg ikke, jeg gør. Den var mega lækker. Ej, hvor er den dejlig. Så er det her væk. Hvor er den mega lækker. Altså, den har jo både noget AMD og noget lille grafikkort og lidt af hvert. Så jeg klager ikke, det gør jeg virkelig ikke. Og det er jo faktisk det main thing, jeg gerne ville gøre. Nu vil jeg lige sætte det her i også, fordi at det er mega satisfying. Så vil jeg lige lade den op, og så vil jeg lige sætte den op og sådan noget. Men ja, det er faktisk... Ej, så når vi har det her i først. Ja, okay, jeg ødelagde det. Pisse, nå. Mega lækkert. Det første der, det var ret lækkert. Det næste, det var bare... Men, skud til Hovle Graversen for at låne mig hans computer sleeve.
Jeg skal lige have fat i sådan en computer, så lige her til mig selv, fordi han skal nok have den tilbage en gang, og jeg lige får købt den, siger han. Det var det for den unboxing. Det er jeg heller ikke så god til, fordi jeg ikke bruger computeren. Det er ikke lige mig. Jeg er bare glad for computer og udstyr og sådan noget. Men ellers vil jeg bare sige, tusind tak fordi I så med den her video. Dagen den er jo rigtig gået med andet end skole, og den der basse. Så ja, jeg var videre at kigge på efterskolen her i stedet. Så ja, har man gerne til at gå ned i beskrivelsen, hvis I får lyst til det. Men ellers vil jeg bare sige tusind tak fordi I så med den her video, og håber I har haft en god dag. Ligesom mig, det har været nice. Jeg vil gerne have været inde og træne os faktisk, men jeg føler lidt, at min energi er ret brugt. Jeg vil bare gerne hjemme bruge min computer, og jeg havde lidt plads i tasken og sådan noget. Jeg vil ikke lade computeren stå inde i fitness eller sådan noget, mens jeg træner. Husk at like videoen og subscribe til min kanal, hvis du gerne vil se flere af de her vlogs. Så håber jeg, at du vil se med igen i morgen. For der skal det nok også blive fedt. Jeg tror, jeg kan træne ben i morgen. Så det bliver nok det, vloggen primært kommer til at handle om. Så super. Men tusind tak fordi du så med. Og vi ses forhåbentlig igen i morgen. Bye bye.